I dag har vi premiere på en kæmpe stor overraskelse, som hele holdet bag Centrum og jeg har været meget spændte på at præsentere. Vi har lavet en helt ny fiktionsserie, som er til især alle de unge, som går på gymnasierne. Også dem, som ikke går i gymnasiet nu. Også dem, der er gået ud, og måske også dem, som tager en helt anden uddannelse. Serien den hedder Grænser, og den er målrettet 17+. Den handler om at være ung, den handler om rygter, den handler om Palma og hendes fire venner, Theo, Almone, Marta og Johan, som prøver at finde ud af, hvordan de får livet til at hænge sammen. Alt er filmet, som var det en dokumentar. Det er mærkeligt at se på, men vi er ret sikre på, at I vil kunne lide det, og at I vil kunne have lyst til at følge med. Jeg håber, I vil tage mega godt imod den hver søndag aften de næste 10 uger. 10 afsnit, og de var næsten en halv time alle sammen, så det er nærmest ligesom at se rigtige tv-serier. Det hele foregår her på YouTube. Det er gratis, og det er til jer. Og husk som altid, I skal bare skrive til os, hvad I gerne vil have mere af, og hvad vi kan gøre bedre, og også hvad I godt kan lide, så bliver vi ved med at lave de her serier til jer. Godt nytår. Finder tid og sted, hvis du går med, der hvor alting blomstrer, løber ud, når alting brænder på. Vi minder det dig om. Du kommer.